Så, er okay? Ja. Er du med her? Jeg er med. Jeg er klar. Når I er klar. Er I klar? Ja, er klar. Jeg hedder Henrik, og jeg spiller vibrafon, og den lyder sådan her. Og jeg hedder Jette, og jeg spiller violin, den lyder sådan her. Jeg hedder Jesper, og jeg spiller på fagot, og den lyder sådan her. Jeg hedder Søren, og jeg spiller på trækbasun. Det kan lyde lidt sådan her. Så får I ikke mere for den 25 øre. Thank you.